Denne video handler om de to forskellige hovedtilgange til kunstig intelligens. Som jeg fortæller om i videoen Introduktion til AI, så er vi altid inspireret af menneskelig tænkning og menneskelig problemløsning, når vi laver kunstig intelligens. Og her er der så to grundlæggende forskellige tilgange. Vi kan have en oppefra og ned tilgang, hvor vi ligesom starter med de øverste niveauer af menneskelig tænkning, så det er vores sproglige, bevidste, logiske tænkning. Og så er det den, vi forsøger at efterligne på computeren. Så det er sådan noget, som når jeg overvejer mine trækmuligheder at spille skak, eller hvordan jeg sikrer, at der er aftensmad på bordet til klokken 18. Og så er der den anden tilgang, som er sådan nedefra op tilgang, hvor vi i stedet for starter med de simpleste og mindste ting i den menneskelige hjerne. Altså det er vores neuroner og forbindelserne mellem neuronerne. Og så er det dem og deres virkemåde, vi direkte forsøger at efterligne på computeren. Og inden for den her tilgang har vi forskellige teknikker. Helt klart den mest udbredte og succesfulde, det er kunstig neural netværk, som vi bruger til mønstergenkendelse. Så det kan være sådan noget som at genkende ansigter, eller genkende bevægelser, eller genkende tale. Og vi kan kalde den her tilgang til AI for AI baseret på mønstre, for det handler helt generelt om at lave systemer, som kan lave mønstergenkendelse. Så det er noget, der minder om det menneskelige perceptionssystem. Altså det, at vi registrerer noget med vores sanser, og så kan genkende, hvad det er. Den anden tilgang, som jeg startede med at snakke om, den her oppefra og ned tilgang, den kan vi så kalde AI baseret på regler. Her handler det om at overveje forskellige handlemuligheder og deres konsekvenser. Det kan være, at jeg for eksempel overvejer, om vi måske skal have oksemørbrad til aftensmad, og så tænker jeg, måske kan jeg finde det på et tilbud et sted, hvilket supermarked har åbnet. Måske skal jeg så tage lidt tidligere hjem, og jeg skal huske at tænde ovnen i god tid osv. Hvis vi vil lave fuldt automatiserede systemer, som for eksempel førerløse biler, så har vi både brug for det mønsterbaserede og det regelbaserede. Så hvis der er noget, der krydser vejen foran en førerløs bil, så vil bilen overveje, om det er en hund, eller et menneske, eller en fugl, og det bruger den mønstergenkendelse til. Men den skal også træffe en eller anden beslutning ud fra, hvad det er, den har observeret, og der bruger den så regelbaseret AI. Det er mønsterbaseret AI, som Facebook og Instagram bruger til at frasortere upassende billeder, mens det er regelbaseret AI, som Amazons 200.000 lagerrobotter bruger til at finde de rigtige varer frem, som skal transporteres ud til kunderne. Så mønster- og regelbaseret AI har forskellige anvendelsesområder, men de har også forskellige styrker og svagheder. Så det er for eksempel vigtigt, at Amazons robotter altid finder de rigtige varer frem og ikke er til fare for menneskerne omkring det. Til gengæld så er regelbaseret AI dårligt til at lære af erfaring. Hvis vi gerne vil have systemer, der kan lære erfaring, så skal vi have fat i mønsterbaseret AI. Til gengæld har mønsterbaseret AI så det problem, at det er meget svært at bygge systemer, som er 100% fejlfri og 100% forudsigelige. Så der forskes i dag intenst i ligesom at kombinere styrkerne af de her forskellige områder, de her forskellige, den regelbaserede og det mønsterbaserede, så at vi i fremtiden kan have systemer, som både kan lære erfaring, men også bruge sprog og tænke logisk, og måske også endda være i stand til at forklare deres beslutninger og deres tanker til os mennesker.